Danskerne elsker kød, men nu er der kommet et plantebaseret produkt på markedet, som minder rigtig meget om kød. Og vi er taget ud for at teste, om folk overhovedet kan smage forskel. Ja, jeg kan godt lide kød. Jeg kan godt lide kød. Jeg synes, kød er lækkert. Jeg elsker kød. Ja, vi er slagter. Vi er slagter, så... Ja. Kød til hvert måltid, tænker jeg. Det er lækkert at have noget kød til aftensmaden i hvert fald. Jamen, lad os smage på den her. Det smager rigtig godt. Jeg synes, det smager dejligt. Godt krydder. Det smager udmærket, synes jeg. Ja, det smager ligesom kød. Jeg vil gætte på det kylling. Krødret okse. Ja, det er helt klart fisk. Jeg vil skyde på kylling. Jeg tror, det er fisk. Ja. Hvis det ikke er fisk, så vil jeg helt klart tro det, når jeg spiser det. Vi kan afsløre, at begge dele er plantebaseret. Ja. Begge dele er plantebaseret. Det smager absolut ikke som planter. Det er faktisk super lækkert. Jeg tror, det var kød. Det er meget tæt på. Ja, det er det. Jeg troede, det var kød. Jeg synes, det er en god erstatning for kød. Jeg er overrasket over, at det smager så meget som kød. Faktisk meget overrasket. Ja, det smager faktisk udmærket. Det smager meget af kød. Det smager virkelig, virkelig godt. Ja. Altså, det ville jeg sagtens skulle spise i stedet for kød. Enig. I hvert fald. Det kunne virkelig snyde mig til at tænke, det var kød. Det går i den rigtige retning. Kommer det på markedet?